Firmaet Leif Kok blev grundlagt i 1974 af mine forældre Edith og Leif Kok. Jeg har været med siden 1980, og vi har nu en besætning på 9 mand, og vi kører overalt i Danmark, herunder Færøerne og Grønland, og laver lækagesporing. Vores kunder det er primært vandforsyninger, altså forsyningsselskaberne. Vi har 3 målevogne, der kører ud og laver undersøgelser. Det vi kan, det er jo, at enten så får vi jo opgaver ind, som hvor folk har et stykke ledning, de ved, der er hul på, eller også så får vi en opgave ind, hvor vandværk siger, at nu skal vi have en årlig gennemgang af vores ledningsnet. Det heroppe, det er det første anlæg, som vi lavede med internetbaseret lækageovervågning. Vi har udviklet over de senere år software til at håndtere internetbaserede løsninger for lækageovervågning. Der er 185 blå prikker, og hver enkelt blå prik, det symboliserer, at der står sådan en datalogger derude og samler data op. Den lytter mellem 2 og 4 om natten. Hvis der opstår en lækage i området her, så vil en af prikkerne blinke rødt, og det indikerer så, at der er lækagestøj i området. Men som I kan se her, det her er online. Det er opdateret her til morgen, og det vil sige, at der er alt ok. Jeg vil godt prøve at zoome ind på den allerførste lækage, vi fandt. Der står lockeren. Man kan gå ind hernede, der er forskellige tekniske ting, men det, jeg egentlig vil tage frem her, det er historikken. Og der kan man se her, at den blev sat op sommeren i 2009, og den har kun stået én dag, så kom den første lækage. Den havde et anslået tag på godt og vel 50 kubikmeter i døgnet, altså et par kubikmeter i timen, og den ville formodentlig have løbet i 3 år indtil næste gennemgang, hvis ikke den var blevet taget med Almers League-overvågningen. Hvis lokkerne, som vi før omtalte, viser, at der er en lækage, så er der jo flere muligheder, vi skal benytte os af. Fordi hvor har vi de her stophaner? Vi skal søge, og det her det hedder en sådan spindelsøger. Den søger på magnetfeltet, som den spindel nede i jorden den giver. Og så får man hurtigt udslaget, hvor har vi selve den ventil, vi skal bruge. For ellers så har vi jo set eksempler på, at folk har brugt dage for at finde, hvor de har stophaner eller ventilerne henne. Hvor mange ved, hvor de har deres stophaner henne i dag? Måske 30-40%. Resten de har en idé om, hvor de er. Det vi kan gøre, uanset om det er med det, vi sælger eller det, vi udfører, det er, at vi kan reducere tiden fra lækagen opstår, til den bliver repareret. Det er den tid, hvor der står og skyller vand ud. Det vil sige, at der er en grundvandsressource, der er økonomi i det, der er miljø i det. Men der er også reparationsomkostninger. Et typisk hul, når man graver lige ned på lækagen og kan reparere eller udskifte, jamen det koster måske 15-20.000 kroner. Et hul, der har stået i ugevis, månedsvis, halve hele år, jamen det kan jo koste 100.000 af kroner at reparere. Hvis vi så går videre og siger, at nu har vi fundet stophanen, fordi vi skal jo så også have en mulighed for at finde ud af, hvis vi lukker sådan en ventil, så skal vi være sikre på, at den også lukker tæt. Så går vi så over og siger, jamen så har vi et instrument, som hedder en håndlytter. Så vil den her forstærke lyden over 10.000 gange. Så kan man aflytte, om der er lækage, eller man kan aflytte, om ventilen den lukker tæt. Og hvis den her har konstateret, at den kan høre et lyd på en stophane, så er det jo ikke stophanen, der er altid utæt. Så kan det være nogle punkter hen ad vandledningen, og der bruger man så jordmikrofon for at sige, hvor har vi selve utætheden henne. Og der har vi jo så vores bil, som Jan han så er en af de folk, vi har på, som ikke bestiller andet hver eneste dag og går ud og laver lækagesporing. Det vil typisk være den måde, som folk derude ser mig. Det vil være, at jeg går og lytter på det, som forbrugere har, nemlig en stophane ude foran deres hus. Når jeg kommer og lytter på den, så kan jeg så høre, om der er lækagestøj i området. Det siger mig ikke altid noget om, hvor lækagen er, men det kan give mig en idé om, at her skal jeg gå ud og søge videre. Det kan være, at vi skal undersøge 100 km eller 400 km ledningsnet. Så begynder jeg at gå og måle op og sætte streger og bruge de maskiner, jeg så har herinde. Der er ikke nogen endegyldige sandheder, for man kan jo ikke se røret dernede. Så vi beregner os til en masse ting og håber på at ramme inden for en halv meter til hver side. Vi kan klikke ind, og så kan man se lækagerne på kortet. Det er så dem, der er repareret. De kommer så frem ved røde eller. Det er så de lækager, der er repareret. Så der findes løbende lækager og bliver repareret. Risikoen for forurening i ledningsnettet, den minimeres også. Fordi at hvis der er mange lækager, og der så kommer en til overfladen, og man så lukker, så står en siver et andet sted på strækningen,
så kan der løbe overfladevand ind i vandforsyningsledningsnettet, og det jo, kan jo have meget alvorlige følger. Så man kan sige, at hvis man hele tiden er op på lækagerne med en daglig undersøgelse via internettet, jamen, så kan man bedre sikre miljøet i vandledningen også. Hvem ringer? Ja, vi har været i Abu Dhabi og lavet lækagesøgning. Vi har været i sommer i Grønland og lavet lækagesøgning. Så laver vi kurser. Vi har vores egen prøvebane i Tostrup med lækager på, og der har vi så omkring 1.500 kursister om året. I år har været rekordår. Vi har måttet lave ekstra kurser, både her i Danmark og i Wales. Der er meget store interesser for overvågningen. Altså den software, vi har udviklet, den er meget enkel i brugen. Alt det komplicerede ligger hen bagved, om man så må sige. Så det er meget brugervenligt. Og det tror jeg på er fremtiden, at det er hurtigt og effektivt at få fundet lækagerne,